Der er mange, der laver små forskellige restaurationer. Denne her, der har de specialiseret sig i at ringe folk ind over et pas, hvor der ofte er diset. Så en lille klokke lyder i baggrunden, når pilgrimene ved, hvilken vej de skal gå. Og så serverer de kaffe gratis mod nogle donationer, som man så giver. Men de ser ud til at have det rigtig hyggeligt, og har virkelig fundet en alternativ livsstil, hvor man kan bygge lige præcis som man vil. Et rigtigt Christiania, 900 km langt. Selvom det måske er en skrøne, der altid kommer en sporvogn til, så kommer der i hvert fald altid en bar mere. Nu er vi så til eftermiddagens lydprøve før den store snorrekoncert. Og I kan forestille jer, når denne her sovesal bliver fyldt op med cirka 60 meget, meget dygtige snorkere. Den vi så her var en af rallerne. Det, der før har virket som en måske ret umulig drøm, det er nu pludselig ved at være virkelighed. Jeg har haft et par rigtig gode dage, hvor jeg har gået faktisk mellem 47 og 51 km hver dag. Og nu sidder jeg så her ved 100 km stenen. Landskabet, befolkningen, fuglelivet, beplantningen, alt har virkelig ændret sig, efter jeg kom ind i Galicien. Fra de lange, tørre, sletteagtige områder er det blevet ualmindeligt frodigt. Og de siger, at det regner hele tiden, men 10 minutter. Og alligevel så slæber jeg på 2,5 kilo regntøj. Hjemmefra, der var min plan at gå omkring 25 km per dag. Men efterhånden, som man går sig i form, så har jeg virkelig fået flyttet mine grænser for, hvad der kan lade sig gøre at gå. Så efter et par dage med 40 km per dag, så er det faktisk blevet endnu mere. Og det havde jeg aldrig troet på, jeg kunne. Når man ser guidebøgerne, så siger de omkring 33 dage for den her tur. Men indtil videre ligger vi til at gøre det på omkring 22. Man skal jo ikke andet lige akkurat ønske et eller andet. Og i går der kom jeg til at sige, at vi havde ikke haft noget regnvejr på den her tur. Og vupti, så får man det. Jeg er lidt slidt, men jeg føler mig virkelig godt flyvende. Og lige klar til at gå de sidste 77 kilometer. Lægspråler for pilgrimen er der uhyggeligt mange fristelser. Og en af dem, det er, når folk skriver deres nummer til taxaen. Så springer vi lidt i tiden. Jeg har nu lige passeret 46 km stenen. Det er, hvad der mangler til Santiago. Så jeg er ved rigtig godt mod og på vej igennem nogle fantastiske eukalyptusskove.
uden koalabjørn. En af de meget kloge floskelsætninger, der er på Caminoen, det er, at det er vejen, der er målet. At det er selve det at gå turen, der er målet, og ikke så meget det at komme til Santiago. Men lige nu, hvor jeg mangler omkring et maraton for at komme til Santiago, der føler jeg virkelig, at det er målet i sig selv. Nu kan jeg mærke, at jeg er lige ved at være der. Og det føles godt, det gør det. Men det føles også lidt sørgmodigt, at noget, man har bygget op til så længe, er næsten ved at være overstået. Så derfor kan det godt være det rigtigt, hvad de siger, at det er målet, der er vejen. Nej, at det er vejen, der er målet. Det er meget fristende, men desværre umuligt at putte sine fødder ned i det kolde, rislende vand. Fordi hvis man gør det, så bliver de meget skøre, meget svage. Lige bortset fra, at jeg allerede har gået 35 km, så har jeg fuldstændig den magiske følelse, som man altid har lige før et maraton. Det er som om, der er blevet lidt længere mellem de der skide kilometersten. I starten af dagen, der får de bare afsted bag en. Men nu er det som om, de lader vind på sig. Klokken er 7, og jeg begynder lidt at tvivle på, at jeg kan nå til Santiago i et træk. En af præmierne for at gå inde i skoven alene om natten, det er, at der er et helt kolossalt fugleliv. Og normalt så skræmmer alle de andre pilgrimme alle fuglene væk, men nu har jeg dem fuldstændig for mig selv. Det bliver sværere og sværere at kalde det, jeg gør, at gå. Nu er det nok nærmest sådan at stavre. På den her tur, der har jeg fundet ud af, at der er utrolig stor forskel på at gå og løbe. Og man kan sagtens være udmærket til at løbe, og så alligevel komme til kort, når man skal til at gå en tur så langt som det her. I starten, der følte jeg mig virkelig handicappet. Det var som om mit bevægeapparat var ikke skabt til at gå. Omvendt kunne jeg godt løbe en maraton. Selvfølgelig havde jeg det skidt dagen efter, men det her med at skulle gå så langt, og så oven i købet skulle op tidligt næste morgen og gå igen. Og gøre det uge ind og uge ud i 3-4 uger. Det virkede meget, meget uoverskueligt. Efterhånden, som jeg så fik gået mig i form, der begyndte det at virke bedre. Til sidst, der har jeg faktisk kunne gå omkring 50 km om dagen, uden at have de store problemer med det. Så den her sidste dag, der skulle jeg have den ultimative udfordring. Og det er så de her 77 km. Af en eller anden grund, så tror jeg skal bringe mig selv dertil, hvor jeg er så træt, så der bare ikke er nogen vej tilbage. Andet end dyb erkendelse og voldsomme smerter og enorm træthed og ømme fødder og en enorm glæde, hvis det lykkes. Så jeg går. Nu er der cirka 30 km tilbage, ifølge de her stenskilte til Santiago. Og jeg insisterer på at fortsætte. Det er nogle meget små skridt for menneskeheden, men det er et kolossalt skridt for mig. Nu er klokken cirka 9. Om en time er det mørkt. Velmenende Camino-eksperter, de siger, at man kan ikke fare vildt på Caminoen. Men jeg har allerede bevist, at de tager fejl 10 gange i dagslys. Det er nærmest helt absurd, det her. Nu går jeg ude i den mørkeste skov i verden. Og endda så hører jeg gysermusik. Den ultimative tillidsøvelse. En test af systemverdenen. Og ikke mindst min tro på denne her pandelampe, som jeg har lånt. Da pilgrimene toppede i antal, der i middelalderen, 13-14 århundrede, der var der omkring 500.000 mennesker, der gik til Santiago hvert år. Og taget i betragtning, at Europas befolkning kun var 50 millioner, så er det jo usandsynligt mange mennesker. De gik igennem de her store, farlige skove. Fordi dengang, der var der virkelig røvere, og sikkert bjørne og ulve og alskens ubehageligt kryb. Så måske har de også snedet sig igennem skoven om natten med en tællelampe. 19,5 kilometer tilbage, det er alt, hvad der er.
Til gengæld, så hvor jeg plejer at gå mellem 4-5 km i timen som gennemsnit, der tror jeg ikke, jeg er meget mere end omkring 3. Jeg går og tænker på, at jeg vil ikke have tur lave denne her tur om natten, hvis det havde været i starten af turen, fordi der ville jeg ikke vide, hvor jeg skulle kigge efter tegnene. Men nu ved jeg faktisk godt, at de er placeret på husmure, på træer, på master. De kommer i alle mulige forskellige variationer, og der er ikke nogen regler for, hvor de her åndssvage gule pile er. Eventyret om den lille havfrue. I kort træk så handler det om en pige, som gør noget, som hun ikke er brændt til. Så for hver skridt, hun tager på jorden, der er der nogen, der stikker en masse små knive i hendes fødder. Og det er lige præcis sådan, jeg har det lige nu. Au, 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 au. Ja, så lykkedes det mig altså at gå denne her strækning fra Ventes de Naron til Monte del Gozo. Men da jeg kom frem, der var det hele selvfølgelig lukket. Klokken var 3:30. Og jeg endte med at sove i et meget, meget, meget usselt og lidt ubekvemt lille herberg